Hvordan var den historie så? Tillader de, at jeg fortæller den? Ja, det må jeg vel. De har jo flertallet på deres side. Don Pedro kom en dag hjem fra sin kalkunfarm og fandt en af sine tjenere temmelig omtåget. Var det tåget? Nej, nej, han var påvirket, beruset. Men tænk, han kunne ikke genkende ham. Var Don Pedro også beruset? Nej, tjeneren. Ja, det er jo det, der gør historien så morsom. Er det her, man skal le? Nej, nej. Så sagde Don Pedro til tjeneren. Som han ikke kunne genkende? Nej, som ikke genkendte Don Pedro. Hvorfor gjorde han ikke det? Fordi han var omtoget. Tom, Don Pedro? Nej, tjeneren. Ja, så sagde Don Pedro til tjeneren. Hvad tror de, Don Pedro ville sige, hvis han kom hjem og fandt dem med sådan en fer på? Hvor til tjeneren svarede, åh, Don Pedro har som tit selv en lille fer på, når han kommer hjem fra kalkunerne. Ja. Jamen, kan de da ikke huske den? Det var jo Don Pedros yndlingshistorie. Gud, var det den! Ja, jeg synes nok, at jeg kunne genkende den. Og hvor har jeg skrevet den mange gange. Jeg kan også se, den foregår sjovt nok også ude på landet. Ja. Nej,